I mange år troede jeg, at alle oplevede verden ligesom mig. Overvældende, larmende, kaotisk. Jeg har fundet ud af, at jeg fungerer lidt anderledes end de andre. Der er aldrig ro. Eller, der er ro, hvis det er mig, der larmer. Jeg kan overdøve larmen. Jeg kan lukke af for det hele. Jeg kan bedøve mit system og for et kort sekund få en pause. Når jeg spiller musik, så er der ro. Kun ro et øjeblik.